God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her, og velkommen til det allerførste afsnit af Near Death, som er et spil, hvor du simpelthen er styrtet ned med et fly på Antarktis, og så skal du sådan set overleve mod vinter, kulde, storm, sne, hver ting, som I kan se på skærmen. Så det er sådan set det, vi skal til at springe os ud i. Og jeg tager lige et glas vand her. Fordi jeg har ikke mere kaffe, så det bliver vand. Men jeg synes bare, vi skal springe ud i det. Grunden til, at jeg valgte at spille det, fordi det har fået rigtig, rigtig gode anmeldelser på Steam. Så jeg tænkte, så køber jeg sgu det. Så prøver vi. Så lad os springe ud i det. Altså, det er en new game. Condition 1. Kunne vi høre det her? Nå. Town, this is Deep Freeze 2. Supply drop was a success. Fuel is 15,000 pounds, 225 miles outside Mactown. Level at 15,000, we are inbound with an ETA of 2 hours and 8 minutes. Polar night. Mactown, Deep Freeze 2 declaring an emergency. My number 2 is on fire and I'm shutting it down. Temperature minus 24 grader. Fuel now reading 10,000 and falling fast. I need vectors for a diversion to nearest. Og vinden er minus 38 grader. Hold op. Det er lortet sted at styre ned. 24 timers mørke. Og det er så et sted på Antarktis, hvor der aldrig bliver dag. Der er et sted på Antarktis, hvor det er, hvad er det, i 6 måneder eller sådan noget, hvor det er ren nat. I 6 måneder eller sådan noget, det er helt sindssygt. Er det 6 måneder, eller er det bare en måned? Jeg kan ikke huske det, men det er i hvert fald lang tid, hvor det bare er nat. Near death. Boom. Yeah. Jeg ved ikke, hvad det er, der bare siger beep, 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 beep. Er det bare, så man kan finde sit fly igen eller noget? Jeg tror, det er den der, hvad det hedder, den der black box, der er i fly, så når de styrter ned, så kan folk stadig ikke blive fundet. Det ser ikke ud som om, vi kan åbne noget som helst, så vi går bare videre. Det er meget heldigt, at man styrter ned, sådan i nærheden af sådan en station her. Det er da meget heldigt. Jeg læst på anmeldelsen derinde, at det skulle være et spil, der var sådan rigtig godt at leve sig ind i, sådan, som sådan noget survival noget. Og det skulle ikke være særlig langt. Og så var der vist også lidt med, når man... det har jeg også gjort. Lidt med, at... Equipped portable healer, don't place on the ground with one thing to warm up, remember to pick it up again before you leave. Okay, jeg ved ikke, hvordan man kan se sådan, hvor koldt man har det og sådan noget. Men jeg tror, de her områder her, de vil meget gode holde sig til, så man er indenfor. Og så ved jeg heller ikke, om ens lommelygte faktisk kan løbe tør for batteri. Men det der stod i informationen af spillet derinde ellers, det var, at foruden at det ikke var særlig langt, der var også nogle ufærdige områder, sådan noget med, at hvis man gik for langt væk fra selve hovedmappet, så ved jeg ikke helt, hvad der ville ske, om man kunne falde igennem, eller hvad det var. Der var et eller andet med, at der var vist nogle steder, der ikke var lavet 100% færdigt, men jeg kan ikke se noget som helst. Eddermame mørkt. Training tips can be revived in time, blablabla. Jeg tror, vi følger lamperne her, de må... Welcome to Sutro Station, National Antarctic Survey, established 1954. Hvornår var det det her? Var det 1964? Så det er 10 år siden, det blev lavet. Lad os prøve at gå ind her med det samme. Der står ikke noget her omkring, vi kan bruge. Nope. Hold op, det ser ikke lige frem ud som om, at det er varmt herinde. Vi kan ikke tage en firebug. Fire det der. Okay, han lyder som om han fryser. Portable heater. Heater burns kerosene will eventually run out and require refill. Make sure to keep
after getting warm to avoid wasting fuel. Keep an eye out for the red kerosene canister, which can be found throughout Sutro Station. Ja, det skal vi nok. Vi skal nok holde øje med det, så vi kan få noget brændsel til vores... til vores heater. National Antarctic Survey Sutro Station. Make contact with... okay. Inventory, batteri, flashlight, kerosene, portable heater. Kan man se, hvor meget der er i sig? Nej. Jeg tror, der er ham, der prøver at ringe til os. Jeg ville bare lige se, om der var noget herinde. Der var ikke noget. Der er heller ikke noget. Man kan ikke tjekke de der. Nope. Radio room. Prøv lige at se herinde først. Kan lige så lige tjekke hele det første område her, inden vi går videre. Der er heller ikke noget. Det er en god idé lige at lukke. Den er fuldstændig sned til. Det får man nok ikke meget ud af. Power og bar. Okay. De har simpelthen en bar her. Fedt. Jeg håber, der er noget whisky, så kan man drikke det og holde sig varm. Eller noget brandy. If you don't have a way to seal the room, you won't be able to warm up in it with your heater. Your heater only works in a room that is sealed from the elements. Okay, så det vil sige sådan et sted som det her. Ja, det må det være. I survived. Glad you're alright. Am I? Det er godt nok en old school kommunikationsmåde det her, må man sige. Men det er bedre end ingenting, så ved de det mindste, at man stadig er i live. You're gonna get through the sweat circumstances at Sutro. No personnel here. Okay, så de har simpelthen tænkt sig at finde ud af mulighederne for, at jeg kan blive reddet, men indtil videre, så ser det ud som om, at jeg er helt alene. Der skulle være lidt supplies, men stationen er blevet forladt. Still digging up Sutro documentation, you could look for station map. Oh, all possible diesel stacks on the roof. Okay, så skal vi ned til powergeneratorne. Eller... så der er noget el på, for fanden. Men vi kan åbenbart altid... okay, der er... power her. Det er der, vi skal ned. Det vil sige, comms, det her, vi er. Så skal vi derned. Så må det være... hvad er det så herude omkring, vi styrter ned, tror jeg. Det må det være. Batteri. Der er også... wow, der er et kæmpe map der. Men ja. Lad os smutte ned og se, om vi kan skaffe noget power. Quicksave. Det er godt nok lang tid siden, jeg har spillet et spil, hvor der var quicksave. Og min mand, han fryser. Power, venstre. Okay. Okay, nu kan jeg så ikke trykke M for... nå, okay. Det var fordi, den lige ville snakke færdig åbenbart. Så det vil sige, det må være lige ude her nede omkring power er. Prøv at se. Power. Yes. Det er det også. Er der noget herinde, vi kan bruge? Nope. Wow. Er jeg allerede ved at fryse ihjel? Hold da kæft. Der kan jeg selvfølgelig ikke komme ind. Power herover. Okay, det var måske ikke smart at begynde at reload batteriet udenfor. Okay, det er et sealed rum det her, godt nok. Ikke search desk! For satan.
Det er godt nok hurtigt, han bliver kold. Okay. Kan jeg så også godt forstå, men ja. Canvas, duct tape, okay. Wiring, duct tape, kerosene, canvas. Jeg ved ikke, om det er sådan en crafting survival noget, om man kan bygge ligesom et telt eller et eller andet. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Sturdy windproof canvas. Eller om man egentlig kan, stay warm enough to search rescue team to arrive. That means restore strong power to the critical building. Search for power plant, turn on generators. Hvad fanden var det, jeg vil sige? Det kan jeg ikke huske. Okay. Så man kan crafte ting. Fedt. Okay. Okay, så det vil sige, at måske kan vi window patch. Det kan vi sgu. Hvordan bruger vi det så? Inventory. Window patch. Ah, sådan der. Please work. Sådan der. Så har vi da i hvert fald fået forsejlet de to store rum her. Så det er altså noget. Skal vi lige crafte en til, bare så vi har det. Så har vi det til, hvis vi kommer ind i et andet rum, hvor vi lige pludselig får brug for at få varmen. Så er vi fri for at skulle stå og bruge tid på at crafte det, imens vi står og fryser. Wrench. Kan vi ikke tage den? Nej. No. Come on. Got it. Wow, det var godt nok hurtigt, han fik search af dem. Generator, Det var det, jeg skulle finde. Generator access. Clam. Okay, det der hul tror jeg ikke bare lige, man kan fikse, hvis jeg skal være helt ærlig. Duct tape. Tror aldrig, man kan aldrig nogensinde have for meget duct tape. Slet ikke sådan en overlevelsessituation her. Jeg kan ikke tage rygsækkene. Nope. Empty. This generator been acting up recently, and the fuel pump finally gave out. I was going to fix it, but the station being decompressed. Goddammit, nu begynder det at blive koldt igen. Okay, vi er nødt til lige at... Det var helst ikke her, jeg ville have brugt min sidste Windows-ting, men vi bliver nødt til at få noget varme. Den løber godt nok hurtigt tør, den der må indom. Fuel pump required. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg har på mig. Den der, den kører. Men det vil sige, at begge to skal altså køre, for at der kommer nok til, at vi kan. Det hjælper ikke. Det er lige fedt. Det vil sige, der er simpelthen... Nå. Ja, okay. God dang it. Selvfølgelig falder det hele fra hinanden, det er klart. Jeg har nok til at lave et nyt Windows patch. Det var eddermame heldigt. Fordi det her, det ligner et okay vigtigt rum. Så det tror jeg faktisk meget godt, vi lige får spærret af. Tapet til. Got it. Clamp. Come on. Duct tape. The makeshift wiring bypass kit is an unfortunate but necessary part of keeping equipment running on. It would be nice if we could just replace all our aging machinery with new gear, but delivery is hard. Budget approval is even harder. Crafting blueprint. Wiring bypass kit.
Kunne være, at vi så kan bruge den nede på... Eller så skal vi bruge den herover. Og hvad farve generator var det? Den var den der, der virkede. Åh, det ved jeg da ikke. Use powerbox. Men jeg har da sådan en rewire kit. Hvorfor kan jeg ikke bruge den her på? Er det fordi den slet ikke kører overhovedet så? Jeg kom faktisk lige til at tænke på, at jeg skal huske at slukke min lommelygte, når jeg er indenfor. Fordi at jeg har ikke nogen ekstra batterier. Kom, jeg skulle lige til at tænke på. Allerede? Du er en fucking pussy. Okay. Du kan jo ikke tåle noget som helst, mand. Det er snart, der bare kommer lidt vind op i dine skør, så er du ved at dø. Okay. Exterior staircase. Nå, det var bare udenfor. Ja, okay. Det er lidt lige meget. Har jeg et ekstra batteri? Nå, hvor mange batterier samlede jeg op? Nå, det er fint der. Jeg troede bare ikke, jeg havde flere. Okay, vi skal lige ned, fordi jeg skal lige tjekke om... Ah, det kunne den godt. Den kunne godt laves med det der rewire kit. Super. Activate the blue generator in the control room. Workshop, var det der, jeg var inde for? Ja. Okay. Ah! Det er så fast. Fanden var det for en vej. Man bliver fandme hurtigt desorienteret, den her. Damn. Okay. Blå generator. Tænd. The building has been powered up. Sealed room will generate warmth. If you're in a powered and sealed room, you don't need to use a portable heater. Nice. Jamen ved I hvad, så fik vi simpelthen styr på det. Så fik vi løst det første objektiv, der var i spillet. Så jeg tror, vi stopper videoen her. Husk at smide like, hvis du kunne lide videoen. Jeg vil i hvert fald smide flere afsnit om med det her spil, for jeg synes faktisk, det virker rigtig interessant. Det har været en hurtig lige på start. Der var ikke mange meget kære mor her. Man blev kastet lige ud af det, og det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Jeg synes faktisk, det har rigtig meget, viser rigtig meget promise, det her spil her. Så jeg vil helt klart smide flere afsnit op. Husk at smide like, hvis du kunne lide det. Husk at følge med på de sociale medier. Der står link til alle sammen ned i beskrivelsen. Og husk at subscribe, hvis du godt har gjort det, for at se, hvad der kommer en ny video. Indtil der, så ses vi simpelthen bare næste gang. Peace!